Velkommen til VAP herude ved Amagerbanen. Her skal vi bygge 20 almene boliger, blandt andet nogle studieboliger og nogle lidt større værelser med 3 eller 2 værelser. Bag mig der kan I se vores eneste adgangsvej ind til byggepladsen. Og vi har ikke så meget plads herinde, da vi bygger mellem en masse andre byggerier, så der er noget koordineringsarbejde i forhold til, når vi skal have vores facadeelementer, som vi har fået leveret i dag, og forskellige ting og sager. Ja, følg med. Hej Lars. Hej Helena. Kan du fortælle lidt om, hvordan det går med facaden? Det kan du tro, jeg kan. Prøv at se, vi skulle starte efter tidsplanen den 14. fjerde med at rejse elementer fra Tåsinge. Og hvad dato er det i dag? Det er den 14. fjerde. Og hvad kan du se her? Det spiller max. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Det er første step. Ja. Næste step, det er så, at vi skal have noget facadebeklædning på noget kortingstål, men der kommer I tilbage, og så filmer vi det igen, når vi har den færdige facade. Ja, det lyder godt. Det er super. Så er vi kommet op ved taget. Her kommer der til at være en fælles tagterrasse og et orangeri, som beboerne kan bruge. Beliggenheden herude det er tæt på havet, og i området er der en hel masse nybyg. Det er der særlig præg af herude ved Amager. Vi har ikke så meget plads herude, som tidligere nævnt, så vi har valgt at gå med en tårnkran, som står her over i hjørnet af bygningen, da vi ikke har kunne få en mobilkran ind og ud hver dag. Hernede i parkeringskælderen er vores tårnkran understøttet, og det kan vi se. P-dækket over os, som kranen står på, kan kun tage en last på 3 ton, og derfor har vi skulle understøtte en masse hernede i kælderen. Vi har blandt andet fået sat 4 stålsøjler op i hver hjørne ved kranen, og så resten af soldaterne, I kan se omkring mig, det er for at hjælpe den her betonsøjle, som ingeniørerne var lidt nervøse for, om kunne tage lasten. Byggeriet skal afleveres den 11. 1. 2027, og indtil videre så holder vi tidsplanen, så det kan godt lade sig gøre.